Afdelingen for tand, mund og kæbekirurgi præsenterer undervisningsvideo i fjernelse af visdomstand i underkæben. Inden det operative indgreb er det vigtigt, at patienten informeres grundigt om selve forløbet, efter forløbet og de eventuelle gener, som operationen med rimelighed kan tænkes at medføre. Det operative indgreb foregår under så sterile omstændigheder som muligt. Der anvendes en standard operationsbakke, hvortil der lægges engangssprøjter og knivsblad. Patienten afdækkes med det sterile klæde og får besked på ikke at tage hænderne op over klædet. Derefter udpakkes suget, og den lille stump af slangen, som sidder rundt om den oprullede slange, lægges til side. Suget fastgøres til afdækningsklædet og lægges på patienten. Herefter udpakkes den sterile pose til boremaskinen. Den ende, som ikke indeholder snor, rækkes til assistenten. Assistenten indfører herefter turbinen i det sterile stykke, og turbinen fødes igennem det sterile afdækningsstykke, indtil den yderste spids af turbinen er synlig. Denne spids må ikke berøres. Jeg kan ikke holde den lige, så man kan se, at den sidder igennem den der, når du sætter den på. Herefter påsættes håndstykket, og den sterile pose kan eventuelt fæstnes tættere til håndstykket med et instrument. Herefter placeres den sterile pose på patienten og fastgøres til afdækningsstykket. Nu kan vandpåsprøjtningsslangen påsættes boremaskinens håndstykke, og den anden ende af den sterile slange kan efter fastgørelse i afdækningsstykket rækkes til assistenten. Assistenten fastgør vandpåsprøjtningsslangen til saltvandsanlægget. Herefter indsættes superbordet i boremaskinen, som herefter er klar til brug. Operationsbakken ses her med de nødvendige instrumenter klargjort. Her ses beliggenheden af minus 8 på røntgenbilledet. Bemærk rodopbøjning på såvel den mediale som den distale rodkomponent. Det operative indgreb indledes ved at give en mandibular analgesi med vanligt depot til en kvalis. Efter mandibular analgesien gives en bukalis infiltration, hvor der lægges en halv til 1 ml. Der kan suppleres med yderligere bukalis analgesi umiddelbart fascialt fra den retinerede tand. Herefter anlægges incisionen som rensnit langs minus 7 og med aflastningssnit mod ramus forkant. I dette tilfælde vælges at starte incisionen indefra og arbejde sig op mod ramus forkant, men dette kan i mange tilfælde også gøres modsat, således at incisionen starter fra ramus forkant. Herefter rutineres først fascialt på syveren ned på knoglens forkant, og ofte er der adherencer langs den retinerede tands tandsæk. Disse kan overskæres, efter at der holdes til side med ruginen. Herefter rugineres fri hen over den fuldstændig dækkede minus 8, og her ses også ofte en del adherencer til tandsækken.
Så snart lappen er frigjort, kan man indsætte sårhanen til at holde sårranden til side og give et bedre overblik. Når tanden er tilstrækkeligt frilagt, startes knoglefjernelsen, som her har til formål at afdække kronen, således af med at cementgrænsen er fuldstændig synlig. Bemærk her, hvordan suget beskytter op mod nervus frontalis. Det vælges i dette tilfælde at foretage en deling af kronen, først krone på rod og derefter kronen i flere dele samt rodkomplekset i to dele, således som det fremgår af denne tegning på røntgenbilledet. Her ses også den planlagte fjernelsesrækkefølge af de forskellige krone- og roddele. Kronedelingen startes fra emaljecementgrænsen, og der arbejdes ind i, men ikke helt igennem selve kronen. Og delingen, når delingen af kronen er gennemført på langs, foretages der en supplerende deling af kronen i en initial og en distal del. Er det okay? Herefter knækkes kronen med en elevator, og det er muligt at fjerne den øverste og således distale del af kronen med en elevator. Herefter er det nødvendigt at dele den resterende del af kronen i yderligere to dele og fjerne den ene del først, som ligger lindkval. Det ses, at denne kronedel ikke umiddelbart kan komme op, og der foretages derfor en supplerende knoglefjernelse for at kunne fjerne denne sidste kronedel. Herefter ses det resterende rodkompleks, og det er nu muligt at foretage en elevering af den mesiale rod, som fjernes her. Derefter kan den distale og øverst beliggende rodkompleks del, uden større vanskeligheder, eleveres ud. Vi ses, at den relativt beskedne rodafbøjning ikke umiddelbart giver anledning til de store vanskeligheder. Herefter foretages almindelig sårtoilette med grundige skyldninger med saltvand, både i selve alveolen og i lappen svarende til incisionen. Der foretages en inspektion for skarpe knoglekanter, og herefter kan der foretages suturering. Sutureringen indledes med at lægge en enkelt sutur, umiddelbart svarende til aflastningssnittet op mod ramus forkant, der hvor den fuldstændig retinerede åter i dette tilfælde var beliggende. Bemærk, at den lille ende holdes kort, hvilket letter håndteringen under knudebindingen. Der foretages en supplerende skyldning med saltvand for at lette overblikket ved sutureringen. Herefter kan der lægges yderligere en sutur, svarende til aflastningssnittet. Og det endelige resultat ses her. Så ja, der ser man det vel helt lidt.